Noget af det, der også giver rigtig god mening at kigge på i en tekst, det er personerne. Og derfor kommer den her næste flipfilm, den kommer til at handle om det næste stop på vores vej, som vi kan se her i vores analyselandskab. Det er, at vi skal arbejde med personsanalyse. To af de første begreber, vi skal beskæftige os med, det er to engelske udtryk, eller to engelske begreber, som hedder telling og showing. Og der findes flere forskellige måder, man som forfatter, kan beskrive nogle personer på. Og den første måde, det er telling. Og her, hvis man oversætter det direkte, så betyder det jo fortælle. Og ved det, der fortæller man sådan direkte, hvordan en person er. Det kunne simpelthen være, at man sådan direkte siger, han er ikke til at stole på. Hvis vi så hopper ned til showing, som betyder vise, i stedet for at man kan vise en personlighed, altså direkte kan beskrive, hvordan en person er, så kan man vise det igennem hans handlinger og hans tanker. Og hvis vi tager eksemplet fra før, det her med, at han ikke er til at stole på, så kunne man vise de her ting igennem hans handlinger, eller hans tanker. Showing, det er ofte benyttet i noveller, og det kræver, at man læser med en opmærksomhed. Og det er noget af det, vi har snakket om tidligere. Det er det her isbjerg, som ses nede i hjørnet. Det er, at man skal læse med opmærksomhed, og at det kræver, at man går under overfladen faktisk, for at måske også læse imellem linjerne. Det er det, vi kalder det også. Det næste begreb, vi skal snakke lidt om, det er noget, der hedder runde og flade personer. Og her skal ikke forstås som en rund person, som en måske lidt buttet person, eller en flad person, som en mere tynd person. Det skal forstås på den måde, at en rund person er en person, som bliver beskrevet rigtig meget. Det er det, vi kalder et individ. Og det er også en person, som har rigtig mange egenskaber. En flad person modsat er en person, som ikke har ret mange karaktertræk. Og det er ofte en vi vil kalde for en type. Og sådan en type er ofte sådan en slags repræsentant for en hel gruppes måde at være på. Sådan en type kunne ofte være for eksempel en nørd, eller det kunne være mobbeofferet, eller det kunne være mobberen. Når vi snakker personer, så kan man også snakke lidt om dynamiske og statiske personer. Og en statisk person, som ligger lidt i udtrykket, det her, hvad betyder statisk? Det betyder noget, som ikke udvikler sig. Det er også en person, som ikke udvikler sig. Og modsat statisk, så dynamisk, det er en person, som kan forandre sig i løbet af historien her. Når man sådan arbejder med personer her, så kunne man sådan for at give et bedre overblik over de her personer, så kunne man anvende sådan en statisk, dynamisk model, hvor vi har de begreber, som vi snakker om før, det her med flad, rund, statisk og dynamisk. Så kunne man for eksempel sige, hvis vi tager et eksempel, Dorit fra Terkel Knibe, hende vil man sige, at hun er en statisk og en flad person. Hun er statisk i den forstand, at der ikke rigtig sker nogen udvikling hos hende. Og hun er flad i den forstand, at hun sådan, vi får ikke ret mange karaktertræk omkring hende. Og man vil ofte sige, at hun er sådan en type for det her mobbeoffer. Og modsat har vi over til højre Emil fra Lønneberg, som er en statisk og en rund person. Han er helt klart en rund person, fordi at han har ret mange egenskaber, og han bliver beskrevet meget i de her film her. Han er også statisk på den måde, fordi han ikke udvikler sig. Han fortsætter med at lave skarnstreger herude på landet, selvom at han bliver sat ind i hans skur hver eneste gang.